Jeg vil gerne gennemgå noget om elektronegativitet. Allerførst vil jeg komme ind på, hvad elektronegativitet egentlig er for noget. Og elektronegativiteten, det er et mål for et atoms evne til at tiltrække elektroner til sig. Elektronegativitetsskalaen går fra 0 til 4 og kaldes for Pauling-skalaen. Der er en oversigt her over elektronegativiteten for udvalgte atomer, hvor man kan se her, at metallerne herover generelt ikke har så høj elektronegativitet som ikke-metallerne herover. Og så kan man også sammenligne de enkelte ikke-metallers elektronegativitet med hinanden ved at aflæse her på skalaen. Det er naturligvis lidt svært at aflæse på denne her figur. Alternativt så kan man finde elektronegativiteten på www.ptable.com. Hvis jeg klikker på den, så kommer jeg ind her på det periodiske system på en hjemmeside. Hvis jeg eksempelvis skal finde elektronegativiteten for nitrogen, så kan jeg klikke på nitrogenatomet, scrolle nedad her. Så under kemiske egenskaber, der står elektronegativitet her. 3,04 på Paulings skala. Så elektronegativiteten for nitrogen kan altså findes præcist ved hjælp af ptable.com. Vi skal prøve at kigge på, hvilken betydning elektronegativiteten har for de forskellige bindingstyper. Forskellen i elektronegativitet mellem to atomer, de er afgørende for, hvilken bindingstype de her to atomer de danner. Og der er der en systematik. Vi har tre forskellige forbindelser her. Her har jeg en forbindelse mellem to kloratomer, her har jeg en forbindelse mellem hydrogen og klor, og her har jeg en forbindelse mellem natrium og klor. Elektronegativiteten af klor, den er 3,16, og det er den selvfølgelig også for det andet klor i diklormolekylet her. Jeg har altså i alt en elektronegativitetsforskel på 0. Hvis jeg kigger på den næste forbindelse her, så har jeg hydrogen, som har en elektronegativitet på 2,2. Jeg har klor, som har en elektronegativitet på 3,16. Og dermed en forskel i elektronegativitet på 0,9. Den sidste forbindelse, der har natrium en elektronegativitet på 0,93. Og klor en elektronegativitet på 3,16. Det giver i alt en forskel på 2,1. Det her, det var altså de her forskelle i elektronegativitet, som jeg lige har gennemgået. Og nu skal vi så prøve at kigge på, hvilke typer bindinger er der i de her tre forbindelser. Og der gælder der nogle generelle regler. Hvis elektronegativiteten er mindre end 0,5, så er bindingstypen en kovalent binding, og den er det, vi kalder upolær. Jeg vil komme ind på lidt senere, hvad man mener med polær og upolær. Men den er upolær kovalent. Hvis den ligger mellem 0,5 og 1,6, så har jeg en polær kovalent binding. I det her tilfælde har jeg altså en upolær kovalent binding, og i det her tilfælde har jeg en polær kovalent binding. Hvis den er mellem 1,6 og 2,0, og begge atomer er ikke-metaller, så er det stadigvæk en polær kovalent binding. Hvis den er mellem 1,6 og 2,0, og det er en binding mellem et metal og et ikke-metal, så er det en ionbinding. Og hvis den er større end 2,0, er det altid en ionbinding. I det her tilfælde her med natrium og klor, har jeg altså det, der hedder en ionbinding. Og ionbindinger kommer jeg ind på senere, når vi skal snakke om ionforbindelser. Jeg vil uddybe det her med polære og upolære kovalente bindinger. Og vi havde jo skemaet fra før, hvor vi kunne se, at i nogle tilfælde, hvis elektronegativitetsforskellen er tilpas lille, er bindingen upolær, og hvis den er stor, så er bindingen polær. I polære bindinger, der er elektronerne i den her kovalente binding, de er ikke ligeligt fordelt. Det kan vi kigge på med vand. Jeg har jo et hydrogen her, som danner en kovalent binding til oxygen i vand. Denne her streg repræsenterer jo deling af et elektronpar. De her to elektroner i det her elektronpar bevæger sig både rundt omkring hydrogenatomet og omkring oxygenatomets kerne. Så de vil altså bevæge sig rundt omkring begge atomer. Men elektronegativitetsforskellen imellem oxygen og hydrogen gør, at oxygen er så meget mere elektronegativt end hydrogen,
Så det vil ligesom suge elektronerne mere til sig. Det vil tiltrække elektronerne mere. Så elektronerne vil oftere være rundt omkring oxygenet, end de er rundt omkring hydrogenet. Det gør, at hydrogen udadtil kommer til at se en lille smule positivt ladet ud, og oxygen kommer til at se en lille smule negativt ladet ud. Det der delta, det er et lille græsk delta, det betyder, at det er en delladning. Det er altså ikke en rigtig ladning, men udadtil ser H-atomet en lille smule positivt ladet ud, og udadtil ser oxygenatomet en lille smule negativt ladet ud. Og oxygen har samtidig sådan ligesom en vinkel på sin binding her, som gør, at den kommer til at få en positiv ende og en negativ ende. Så et vandmolekyle kan egentlig ses som sådan en lille form for magnet med en pluspol og en minuspol. Det kalder man for et polært stof, når der er den her ladningsforskydning i molekylet. I upolære bindinger der er elektronerne i den kovalente binding ligeligt fordelt, og der er ikke nogen ladningsforskel i molekylet. Det betyder faktisk noget for molekylets egenskaber, om de er polære eller upolære. Så det skal vi kigge lidt på nu. En molekyleforbindelse den er altså polær, hvis det indeholder en polær kovalent binding, og det har en asymmetrisk opbygning. Og det vil jeg prøve at give eksempler på, hvorfor det er vigtigt det med den asymmetriske opbygning. Hvis vi kigger på vand her, så har jeg en asymmetrisk opbygning. H-atomerne stikker ligesom ud til den ene side, og oxygenatomet ud til den anden side. Så der har vi muligheden for ligesom at få lavet en positiv ende og en negativ ende i vores molekyle. Hvis jeg kigger på et andet molekyle her, som faktisk har polære bindinger. Bindingen mellem carbon og oxygen her, den er også polær. Og det betyder, at carbonet, det hiver ikke så meget i elektronerne, som oxygenet gør. Så oxygenet her bliver en lille smule negativt ladet, og carbonet bliver en lille smule positivt ladet. Men oxygenet her i den anden ende trækker også i elektronerne. Og det vil sige, at vi får ligesom to negative ender og en positiv midte. Men det betyder jo også, at man ligesom ikke kan snakke om en positiv ende og en negativ ende, fordi molekylet har den her symmetriske opbygning. Så selvom carbondioxid indeholder polære kovalente bindinger, så er molekylet som helhed altså ikke polært. Så gælder der nogle regler for polære og upolære stoffer, og det er, at stoffer, der ligner hinanden, kan opløses i hinanden. Det vil sige, at polære stoffer kan opløses i polære stoffer, og upolære stoffer kan opløses i upolære stoffer. Så hvis jeg skal opløse carbondioxid her i vand, så vil det ikke opløses særlig godt, fordi det her det opfører sig upolært, og det her stof er polært. Det kender man jo også fra en sodavand. Der findes kuldioxiden jo som brus, altså som gasbobler i sodavanden, og findes ikke opløst direkte i vandet. Og det var, hvad jeg ville sige om elektronegativitet.